Velkommen til Alberts Søfartsskole. Ej, slap af. Jeg har bare taget kaptajnhat på i dag, fordi vi skal lave en konkurrence med to af mine venner. Og nu tænker jeg sikkert, hvem er det? Og lad os få dem ind med det samme. Vi starter med den første. Kom ind med ham. Det er dig, kom. Og det er mig, okay. Det er Anton. Ja. Vi kalder ham i dag, der hedder han Blåsmølf. Ja, okay. Så skal vi have en anden med. Lad os trummevivlkøkker. Kom ind med dig! Hej! Ja. Ej, Max, det var rigtig dårligt. Prøv lige at gå ud og skøre det igen. Okay. Kom ind med dig! Ej, Max, du gør præcis det samme igen. Okay. Tag den her disco til kuglehånden. Folk tror, du fucking taber. Kom ind med dig! Ja, det fungerer. Det er de her to, som jeg simpelthen er med, og nu tænker jeg, hvad skal vi lave, Albert? Vil I lige spørge, om du spørger det? Hvad skal vi lave, Albert? Vi skal simpelthen lave en dyst. I to skal dyste mod hinanden. Fedt. Og jeg har nogle spørgsmål med til jer. Den af jer, der svarer på det først, eller gør tingen først, vinder. Okay. Og ved hvad man vinder? Nej, hvad vinder? At man ikke skal slås i røven. Okay. Hvad? Au! Fuck alle den her. Hvad man? Væk med den her. Første spørgsmål. Lav lyden, Kuller. Hvem kan råbe højst? Ja, det var Anton. Max, du skal slås. Kom. Den anden, der simpelthen ikke skal noget, kan simpelthen vælge, hvad den anden skal slås med. Og ja, du tænker, du vælger stokken. Okay. Og vi vil lige sige en ting, vi opfordrer... Jeg skal ikke ud. Vi opfordrer ikke jer derude til at slå hinanden. Det skal da være med, det er farligt. Og vi gider ikke have nogen klager fra forældrene. Det er Max, han har selv gået med til den her video og gør det frivilligt. Og det er... Jeg har jo ikke sagt, jeg tager at gå med til det. Og det har ikke... Ikke for hårdt. Albert, det er virkelig langt væk, Albert. Hold nu kæft. Det var aldrig ryggen! Jeg får mærker. Hvad fuck er det der ud på? Kom, gutter. Der er ikke nogen, der kan melde sig ud af den her video nu. Og det er sådan her, spillet ligger. Og der er heller ikke nogen, der skal fuck med mig derude. Hvis I møder mig ude på gaden, og I siger, hvor kæft, den taber, mand. Så er den her med mig. Fedt. Næste spørgsmål, gutter. Du tager den her på, Max. Så er I begge to blommuslinger. Og ved I, hvorfor I skal være det? I ved, der er en grund til, at Anton har blåt hår, og du har blå hat. Det er fordi, jeg er sømand. Og hvad er det, man kigger rigtig meget på, når man er ude på havet? Damer. Nej. Man kigger på havet, og det er blåt. Ja. Hvem kan holde vejret længst? Og så tæller jeg ned. Ikke nu. Tre! I er indforstået. Og gutter, I er indforstået med, at I skal stoppe, når det er nødvendigt. Vi skal ikke have nogen, der dør her. Ja. Tre! Tre et halvt! Ej, jeg skal lige kunne forberede mig. Tre! To! En! Hold vejret! Hvor kæft, det er luksus, mand. Hvor kæft, det er sygt, mand. Anton? Altså, prøv lige at stoppe optræden, altså. Anton? Hvor du fucking liv i ham, Max, mand? Jamen... Hold på ham, mand! Anton! Yes. Skal vi lige gå ud? Kom lige her. Kom, Anton, kom lige her. Hvad? Du er indforstået på, at der ikke skete noget der. Hvad? Yes. Der fandt vi simpelthen ud af, hvem der tabte der. Hvad? Ej, det var Max, der tabte. Max, det kan vi ikke. Altså, han aner ikke, hvad det er. Det var Max, der tabte. Det er da ikke fair. Max tabte, så I ved, hvad der skal ske. Hvad? Altså, prøv at høre. Du har lige faldet. Du kom kæmpe jordskæl, ikke? Og mig og Max står og kigger på hinanden og sagde, what? Hvad gør vi? Ja. Du ved, vi går over. Så du må simpelthen vælge, hvad jeg må slå Max med, fordi han var så dum og ikke hjælpte dig. Så hvad må jeg slå Max med? Ja, godt valg. Prøv at høre, godt valg. Altså, prøv at høre. Gør det ikke? Anton, hvor er du smart. Og Max, det skal lige siges, at vi ikke gør det her, bare for at gøre det. Vi gør det af en grund. Hvad er en grund? Ja, hvad for en grund? Det er du ikke hjælp Anton før. Fortæller du noget, Anton? 1, 2, 3, og så kører du op. Det var ikke godt! Fedt! Drenge, jeg synes, I har klaret den her video rigtig godt. Og Hvad er det nu for det? Ej, jeg driller sgu da. Vi skal sgu da slå hinanden meget mere. Ja. Skal vi se det for det overstået? Jo, kom. Hey. Drenge, der er shoutout i videoen. Drenge, der er shoutout, I kan gå ind og tjekke. Ja, Max og Anton, er det rigtigt? Max, Marius. Gutter, så er vi glade igen. Ja, og Tony. Vi har også lavet video på min kanal. Vi har lavet video på Anton's kanal. Ja, det er rigtigt. Apple synger karaoke med Max og sådan noget. Gutter, slap. Nu skal der helt ro. Slap af. Au, for helvede. Du skal ikke læse på spørgsmålene, Max. Kig den. Hvem? Hvem? For helvede, mand. Hvem?
Ja, så må du godt sige det, for jeg ved ja, okay, ja. Hvem er den bedste fodboldspiller i verden? Cristiano Ronaldo. Men den, kom nu, hvem er den bedste, eller hvem jeg synes er den bedste? Hvem er den bedste? Altså, det ved alle, hvem der er. Niklas Bender! Det er rigtigt, Max. Ja! Hvordan? Altså, kunne du gætte? Du har ikke læst. Ja. Læste du lige, hvad du har? Jeg tror også, det er, hvad hedder det? Nej, ved du hvad, Max? Hvor er kæft, hvor du genial, mand. Max, ja. Hvad skal Anton slås med? Vi tager den her krabat her. Hvem er kaptajnen? Albert. Jeg står på det stue, Albert. Fucking jeg tog bombe det her, slap af. Læg jer ned! Læg jer ned, siger jeg! Læg jer fucking ned! Kan I høre det, gutter? Afdrejsen, sjæsen! Hvad? Kan vi ikke lave den her video? Jeg vil Hvad? Men jeg har brug for shoutout til kanalen. Max Marius. Okay, jeg har det også lidt på. Hvad? Gutter, I skal tænke som en havmåge nu. Kom med den. Kom nu, Adjan. Ja, fedt. Kom. Hvilken by er der mange gule huse? Aarhus. Gilleleje. Hvilken by er kendt for at mange gule huse? Tarm. Skagen! Ja, yes! Ja. Hvad gætter du på? Skagen. Nej, nu er noget andet end at gætte det. Fordi du var så nice, ikke? Ja. Vil du prøve nu? Det ved jeg ikke. Vil du det nu? Ja. Shout out! Syre den her i hovedet på Max. Hvad du? I hovedet? Hey. Ej, rum. Træg mig lige, gutter. Det står 3-0 til mig. Fedt. Okay. Hvad? Gutter, nu spørger jeg et spørgsmål. Ja. Og der skal vi faktisk lige have en gut ind, før vi kan svare på det her. Så der chiller lige. Hvor mange penge får vi du egentlig for den her video? Får du penge? Kan du ikke? Nej! Gutter, kom! Ja? Stå der. Yes, nu tænker jeg sikkert. Hvem er denne mand? Hvem er denne mand? Jeg hedder Benjamin, og jeg arbejder her på Splay. Og han er svensker. Kom nu, fyr noget svensk af, bro! Det er Jengmo. Bør jeg stå med her? Tjengerborg. Tjengerborg. Gutter, det er min bro, mand, fra Sverige. Slap af, mand! Woo! Nej. Nej. Han kan ikke lide høje lyde. Nej. Hvad skal der ske nu? Vi skal svare på næste spørgsmål. Der, og den anden hånd, kom Max. Og den der. Hvor er Benjamins kæreste fra? Sverige! Danmark. Danmark. Norge. Tyskland. England. Thailand. Italien. Hvor lang tid skal jeg have? Og Benjamin, det er fordi jeg har sagt til Benjamin, at I må svare. Max han svarede faktisk rigtigt lige før. Hun er fra Norge. Det er hun nemlig. Og hun er sindssygt lækker, mand. Ja, det er hun. Men du skal ikke kigge på hende. Nå. Hvorfor må jeg det nu? Det skal du være med. Jeg har set dig. Kan jeg smutte til mine skuffer nu, eller hvad? Ja. Hold kæft, han var flink gut. Og gutter, I hørte jo, hvem der vandt det var Max. Ja. Så du må bestemme, hvad vi skal slå Anton med. Hey. Hæ? Slå den. Hvad? Du skal da kraftigt ikke slå den. Hvorfor skal du slå den? Gør det heller ikke. Prøv at se den. Det lader du være med. Er du klar over det? Så du skal lade være med at kigge på min kæreste. Er du klar over det? Ja. Jeg har set dig. Ja, vi ses, Benjamin, ikke? Ja, det gør. Hør det lige, hvor sød Benjamin var. Nå, Max, hvad skal vi slå Anton med? Når vi ikke blev enige om Benjamin, at vi ikke skulle slå os med. Nej, altså, det Benjamin sagde på svensk var jo, at vi må godt slå lidt. Ja, hvad skal han slås med? Så har vi den. Og husk lige, vær lige så sød mod dem derude, som I også vil have, at de skal være lige så søde mod jer. Ja, du. Jeg bliver nødt til at lige stå lidt væk. Nej, ikke så langt, vel? Ej, Max. Er det ikke så smart, den der, Max? Er det ikke en fucking dyr pære? Se, nej, det er den. Gutter! Jeg skal lige sidde noget hurtigt. Godt. Som I kan se, nu er Anton lige blevet. Hvor meget centimeter lavere? Ret mange centimeter lavere. Men Max? Ja! Nej. Nå. Vi skal videre til næste spørgsmål. Er klar? I et lille land, der kaldes Danmark, Max. To mennesker. Kronprins Frederik og Marian. Marian. Gutter, det er det sidste spørgsmål for i dag. Ja, vi er også derne. Hej Anton. Yes. Hvad kostede en McBrohave på McDonald's, da den var ude? 40 kroner. 52 kroner. Hvad er en McBrohave? Nej, Max, altså, den kostede 33 kroner. Jeg var tæt på. Nej, fordi gutter, jeg synes faktisk, at kom op med den. Ja, okay. Den her var der ikke nogen, der vandt.
eller tabte. Vi har hygget os. Ja. Og vi er alle sammen vinder. Der er ikke nogen der har tabt. Det sådan skal Danmark ikke være. Du ender med at blive den der stiller op i Dansk Folkeparti, hvad jeg kan mærke det. Albert President 2020. Så skriv ind dernede, hvis jeg skal være president eller hvad hedder statsminister. Jeg piller mig lige i pikken, eller skal du lige klippe ud? I ved, det sker. Hold kæft. Hvor jeg kløder mig også lige. Men gutter, prøv at det var alt for denne video. Vi har hygget os med Max Marius og Tony, og dem kan jeg også tjekke ned i beskrivelsen, hvis I har lyst. Jeg lavede en video, der er lidt mere organiseret og sjov på min kanal. Ja. Max, nej. Prøv lige at se den der giraf. Ja, ja. Husk at give videoen et like. Vi ses. Ja, okay. I bliver lige her i 5 minutter, og så går jeg lige ud og snakker med nogen. Jeg skal ikke være her i 5 minutter, jeg skal hjem. Jo, I bliver lige her. Jeg går op og slukker den. Jeg har lige fået penge på Worldfair og sådan noget, så jeg tænker bare, at... Jeg har ikke fået penge. Nej, men du... Men, jeg har ikke fået penge. Men var det aftalen overhovedet? Altså, det tænker bare... Nej, men han er måske ikke fået penge for dig. Jeg slukker den nu. Sådan der.